sais pas. Kommer han med toget, ham der? Ja, men det er først i morgen tidlig. Okay. For der er faktisk ikke så langt, fordi det er krydsesendt og tid til toget. Så han kommer herop på den bane, i krydsøer det nye derop. Der skal I nok ud til Blåvand, ikke? Jo. Tilbage igen. Tak for tippet. Det var Søren Sandel. Ja.